Hej, jeg vil i dag fortælle lidt om atomer og kvantemekanik. Vi kender alle sammen Bohrs atommodel, hvor atomet er delt op i en positivt ladet kerne, hvor størstedelen af massen er koncentreret på et meget lille område. Og så er der elektronerne, som befinder sig i de her skaller, som har forskellige energiniveauer. Problemet med den her model, det er, og den tidligere planetariske model, er blot, at elektronerne ifølge klassisk mekanik burde være tiltrukket af kernen, og så altså falde ind i kernen. Men det her leder så til den her kvantisering, der kom til at ske, hvor man overgik fra at forsøge at beskrive atomer og atomers dele med klassisk mekanik, til at opfinde en ny mekanik, altså kvantemekanik, og derfor kvantisering. Ja. Bohr han beskrev også, at elektronerne de kunne bevæge sig mellem skaller, og dermed de her energiniveauer ved hjælp af en foton, som skulle tilføre energi, eller være måden, som man afgav energi på. Som bekendt så er en foton en partikel, men vi kender også lys som bølger, og som set på billedet, så afhænger fotonens energi altså af dens bølgelængde. Men det giver ikke rigtig mening jo, hvis den kan vel ikke være begge ting. Jo, det kan den faktisk. Nu kommer kvantisering igen, og en partikel kan faktisk godt være begge ting, og den kan være flere steder på en gang. Eller rettere så har den en sandsynlighed for at være et specifikt sted. Lyset er derfor i den her superposition mellem altså, hvor den egentlig er både en bølge på og en partikel på en gang. Men ikke helt heller. Og det er også det, man kalder den her partikel-bølge-dualitet, hvor man er enig, eller det egentlig er begge ting, men ikke helt. Ja, cirka, ikke? Elektronen opfører sig faktisk også på samme måde, når den for eksempel befinder sig rundt om et atom, så er den for eksempel ikke noget sådan specifikt sted, og opfører sig som en bølge af sådan sandsynlighed af, hvor den befinder sig. Og det er også grund til, at den negativt ladede elektron kan befinde sig rundt om den positivt ladede kerne. Og det ændrer selvfølgelig også på, hvordan atomet ser ud, hvor det nu blot er en sky af elektroner rundt om kernen, som vi ser her til højre. Ja. Når der er den her partikel-bølge-dualitet, og partiklerne befinder sig i en superposition, så teoretiserede Werner Heisenberg, at man ikke kan være sikker på en partikels momentum og position, og jo mere sikker du er på det ene, jo mere usikker er du på det andet. Man kan se det med den her grænse, som er blevet sat op med produktet af positionen og momentum. Altså man kan med andre ord enten vide, hvor en partikel bevæger sig henad, og ikke vide, hvor den er, eller man kan vide, hvor partiklen er, men ikke rigtig vide, hvor den bevæger sig henad. Ellers så kan man være sådan, altså man kan have sådan nogenlunde idé om, hvor den er, og nogenlunde idé, hvor den bevæger sig henad. Så er der det her dobbeltspalte eksperiment, og der fandt man så ud af, at elektroner kan opføre sig som bølger. Og det foregår ved, at man sender en masse elektroner gennem to spalter, og så ser man så det her interferensmønster, som kun fremkommer ved bølger ellers. Og vi ved jo, at elektroner er partikel, så derfor så er der igen den her bølge-partikel-dualitet. Så elektronen befinder sig først ved elektronkanonen, og så opfører den sig jo som bølge, så den går faktisk ikke gennem sådan enten den ene eller den anden spalte, og så ender den op på et specifikt sted på skærmen derhenne. Altså her var et af de store spørgsmål i tiden. Der var en kendt diskussion mellem Einstein og Bohr, hvorvidt elektronens skæbne altså var forudbestemt, eller om det først var
når dens position blev målt, at den befandt sig et sted. Altså om der var nogle underliggende variable, som bestemmer partiklens skæbne allerede fra fødsel af. Det ledte sig til, at John S. Bell han udledte Bells ulighed, hvor han opsatte nogle grænser med antagelsen, at der var underliggende variable for målresultaterne. Og så senere så kunne man så eksperimentelt bryde de her grænser, og dermed modbevise Einsteins postulat om de her underliggende variable. Ja, det var vist alt.